Tusen takk skal du ha, og da debatten avsluttet, og presidenten vil takke for en særdeles engasjert og engasjerende debatt om utenriks-, forsvars- og sikkerhetsspørsmål. Og presidenten vet at denne debatten kunne ha vart mye lenger, men nå avslutter vi den. Og det foreslås dermed at rapportering fra representanter fra de nordiske landene om tema Nordens utenriks- og sikkerhetspolitikk og forsvarspolitikk, herunder sivil samfunnssikkerhet, tas til etterretning. Kan plenarforsamlingen godkjenne det? Det kan plenarforsamlingen godkjenne. Da går vi til presidieforslaget om nordisk fellesskap i forsvarssaker, som A1584 fra presidiet. Og første taler presidiets talsperson Bertel Haarder. Hvis det noen som ønsker ordet etter hans innlegg, så bør de melde seg på nå. Vær så god, Bertel. Det har været en herlig debat med gode visionære taler fra vores præsident og fra de deltagende ministre. Jeg kunne godt lide Esben Eides udtryk, da han sagde, at der ikke noget problem med, at nogle lande med i EU, andre ikke. Nogle med i NATO, andre ikke. De, der ikke med, de superpartnere, og det vil sige, definitionen på en superpartner, det at man kunne være med, og derfor selvfølgelig også kan være med i en del af samarbejdet. Det har været utrolig positivt, og vi glæder os til Haga 2-konferencen og til det, der følger. Men der jo et svagt punkt, og det manglende parlamentarisk indsyn, manglende parlamentarisk dialog med regeringerne. Det et svagt punkt, og det synes jeg, vi skal drøfte på en rundbordskonference til efteråret. Den har været nævnt allerede. Præsidiet foreslår, at vi afholder en rundbordskonference med deltagelse af de nordiske forsvarsministre, de nordiske landes forsvarschefer, formændene for de nationale parlamenters forsvarsudvalg, repræsentanter for NORDEFCO og naturligvis repræsentanter for Grønland, Færøerne og Åland. På den rundbordskonference kan vi drøfte blandt andet, hvorledes vi får parlamentarisk indsyn, hvordan vi får en parlamentarisk dialog med regeringerne, og så skal vi naturligvis også drøfte, hvordan vi kan uddybe det nordiske forsvarssamarbejde yderligere. Så det min præsentation af præsidiets forslag nummer A1584 om nordisk gemenskap for forsvarsfrågerne. Tak. Tak skal du ha, Bertil, og ingen flere har bedt om ordet, så vi kan gå til beslutning. Kan plenarforsamlingen godkjenne forslaget 1584 fra presidiet om nordisk fellesskap i forsvarssaker? Det kan presidiet. Svaret ja, og forslaget hermed godkjent.